at jeg er herovre. Så er vi på, Reuter. Ja. Det er sådan lidt, vi har ikke sådan helt styr på det endnu. Men det får vi undervejs. Men det får vi undervejs, forhåbentlig. Og vi har også lige lidt mojito. Det smager lort, i hvert fald. Er det ikke det, der er planen? Det smager faktisk utroligt klamt. Det er ikke rart for maven her. Det er ikke rart overhovedet. Men det er da godt, at vi har købt noget æblejuice. Hvis så nogen møder os ude i byen, så må I godt komme og sige hej. Og give os nogle penge eller noget. Ja. Hallo. Skål, Røgter. Hvorfor er der en, der skriver, Thomas, er du her? Lille Lav 1. Det er Lav. Hvad var det for en lyd? Det var min hals, der sagde sådan en lyd. Lav. Mig og den der guitar, den er ikke så gode venner. Ja, lige præcis. Hvad så? Today's gonna be... Åh, du var hurtig til at høre den. Var det den? Ja. Okay, nu spiller vi en sang. Kan I gætte, hvad, hvilken sang det er? Ikke lige nu. Smuk og dejlig. Du er så smuk og dejlig. Jeg kigger ikke, nej. Ja. Agtig. He's a pirate, kan du den? Sidste, eller sidste sang. He's a pirate. He's a pirate. Den er ikke særlig god. Så. Så. Det var det, guitar. Så nu slukker vi. Ja, så vi se. Hvad lærte du egentlig på guitarrøjler? Der var en gang mig, som var hjemme. Og så var min far over hos naboen. Det var sådan en aften. Så kom han hen til mig og sagde, kommer du ikke lige over? Så kom jeg over. Så havde jeg spillet Guitar Hero. Det var meget modent. Så prøvede jeg Guitar Hero, og så næste morgen, så tænkte jeg, der var også en meget god sang i det der Guitar Hero. Det var Guitar Hero 1. Der var en meget god sang. Så tænkte jeg, den kan jeg bare prøve at lære. Så gik jeg ind på internet og finde ud af, hvordan jeg lærte den. Jeg havde en guitar, som jeg aldrig havde brugt. Fik jeg til jul på et eller andet tidspunkt. Så lærte jeg den. Så tænkte jeg, jeg kan godt lære en til. Kan I godt lære en til? Det var det. Ja, det er den. Kan du drikke det her? Kan du ikke drikke det her? Hallo, det hele. Ad. Alle sammen, nu skal I høre en utrolig god historie for Daniel, eller for Reuter. Det må nok være noget med, at jeg... En eller anden tur, vi havde været på i Lookout, Legolandsturen, der var der den der... Det filmede Christian, og så lavede han en video, ikke? Der var der den her, det her fly her. I kender den alle sammen. Det er den der kører sådan rundt, og så op, og så rundt, og så op, og så bliver man helt rundtosset, og man kan slet ikke... Det er bare, man bliver sådan helt bange, inden man skal op på den. Og så, Reuter? Kommer du? Hva? Jeg kan høre, hvad han siger. Reuter? Reuter, hvad laver du? 2 sekunder, han vil gerne have, at jeg siger, at jeg kommer. Reuter var så dum at låse sig selv udenfor. Nej, det var dig, der låste døren. Jeg har været herinde hele tiden. Hver gang der er en, der dør. En, der dør, eller bare mand dør. Mand dør. Ja. Så skal man tage et svurk. Nej, du har skud. Ej. Og så det er hver gang Reuter, han dør. Hvor let kan han lige hoppe? Hallo. Hver gang Reuter dør. Nej. Ja, døde du? Det var en død. Nu skal vi tage en smuk. Du har også spillet det rigtig meget, sikkert. Og jeg er nået langt nu. Kom nu. Kom nu. Nej. Du har kun et fucking hjerte tilbage. Hvad gør jeg? Hvad gør jeg, når jeg er her? Hvorfor? Han hopper selv. Det vidste jeg ikke. Han kan bare sige, whoop whoop. Nej. Nej. Hallo. Hallo, vent. Det vil sige, vi skal drikke. Nå ja. Det var lige lyden der. Jeg har meget mere mening, end jeg synes, ikke? Røg dog. Fordi jeg tænkte, nej, nu dør vi. Nej. Skål. Nej. Er det mig? Nu skal vi drikke igen, fordi du døde. Hvor er det, vi når at skulle blive rimelig tipsy? Tipsy? Nå, hvor er det, jeg synes ikke rigtigt, jeg har mistet nogen hjerter endnu. Du har også prøvet det før. Første gang, du spillede det. Nej! Men vi forsøger bare at få det hyggeligt. Hvad får klæver jeg? Jeg kan ikke huske det. Rik.
Røgter. Det er dig, Røgter. Jeg er ikke god til det her spil. Nej, men det er sgu også det, der er godt. Åh, oh, rolig. Nej, men det er også det, der er godt. Så. Uha. Uha. Hey. Hej. Hallo. Ej. Don't fuck around. Oj, du har et liv tilbage, Røgter. Et liv. Du er dødelig. Der døde du. Jeg døde ikke før. Nu er du død. Hallo. Vi skal lige skåle. Nå ja. Skål. Hvad laver han? Røgter, skynd. Hop. Hvad er det for et nar? Er der ikke noget vand, der hedder Netto? Hvad satan? Hvad er det for noget? Hallo. Skål. Hvad skal jeg så gøre? Så skal vi skåle. Pass the fuck out. Oh, rolig. Rolig. Jo, den er blevet noget skud. Det var så her, hvor jeg ikke kunne komme op. Tør jeg at hoppe ned? Ja. Åh, man kan hoppe i luften. Åh, Røgter. Okay, nu skal vi bunde. Hallo. Nu skal jeg. Tak til mig vodka, den er vildt. Jeg skal tisse. Ja, mere vodka i Christians glas. Sådan. Det tror jeg lige, vi gør. Sådan der, Christian. Den bliver god. Så. Vi lige har puttet en lille squeeze lidt mere vodka i hans glas. Ser man op der, når han kommer tilbage. Sådan er jeg bare. Sådan er jeg bare. Fuck, jeg skulle da se. Insane skills. Skal vi ikke... Nej. Jeg har ikke dødt. Jeg har simpelthen... Du har hældt så meget mere i. Hvad? Fuck, hvor en stærk Røgter. Du har hældt så meget mere i. Den er mus. Det er en rotte. Det er bare doomed. Vi kan bare fucking stænge op. Jeg tror, det er jo Christian. Drik lige. Øjeblik. Nej, for du skal have noget vodka, Røgter. For du har givet mig så meget. Jeg chiller lige med Nej. Jeg chiller lige med en San Diego. Du er fedt, hvis du lige trykkede hårdere. Skal man trykke hårdt? Hvem er det? Jeg sniger mig ind på hende, så slår jeg hende. Jeg slår hende. What up? You are this close to a timeout. Åh, hun tror mig med at time out. Hvorfor kalder hun mig sweetie, når jeg slår hende? Fuck, du ligner en hippie nu, Christian. Han får bare stød nu, mand. Ja. Nu skal du lære, hvordan man slår sig. Oj, han hænger øjenbryn. Nej, får man øjenbryn. Så kig. Der flashede den. Det var for sent. Fuck, man skal være god. Don't fuck around, motherfuckers. Hvorfor skipper du? Jeg gider ikke. Det spiller tid. Another head hangs slowly. Child is slowly taken. What? Vi skal i biografen. jeg kan godt mærke, at Røgter over mig. Og Mikkel Hitler. jeg kan mærke, at du skal have Instagram nu, Røgter. Jeg har hentet det nu. Mikkel O. Stadsen. O. Stadsen. Ej, Cleo! Cleo, han er på. Røgter, gå ikke under for gruppepres. Christian skal bunde. Christian bund. Christian bund. Hallo, Christian. Tusind tak, vi så med på den der stream. Vi bliver nødt til at smutte nu. Røgter, har du noget sidste at sige? Og selvfølgelig tak for det der Instagram. Jeg har lige lavet den, og jeg har næsten 200 følgere. Det er sindssygt. Hej, det er min marmin. Så vil jeg lige sige hej. Hvad?